Arsenal, som indtil videre indtager en førsteplads i puljen med en målscore på 7-0, har vundet deres to første kampe, 3-0 og 4-0. Guimarães derimod er endnu ikke kommet på måltavlen, og man har altså tabt de to første kampe. Man ligger nederst i tabellen. Arsenal skal simpelthen vinde den her kamp på hjemmebane, og det er jeg heller ikke i tvivl om, de gør. De nye unge spillere, som ofte får lov til at få spilletid i Europa League, har virkelig tilføjet noget til det offensive udtryk i Arsenal. Arsenal vinder kampen hele 4-0. Rigtig god kamp.